Hej alle sammen, og velkommen til denne episode af Minecraft. Jeg spiller på en random server. Jeg kan godt skrive IP'en i beskrivelsen. Skal nok. Det her det er en start på hvad det hedder, en YouTube-kanal, som jeg længe har håbet at kunne starte op. Nu har jeg lige fået fraps, så ja, nu går det bare. Så jeg ved godt, nogen synes at fraps det er dårligt og sådan noget. Men altså, det er det eneste optageprogram, jeg lige kender sådan. Så ja, jeg håber, I kan lide videoen her, fordi jeg bruger ikke sygt meget tid på at redigere videoer, fordi det tager nok tid i forvejen om at lave videoerne og redigere dem og sådan noget. Så. Men ja, nu skal vi bare lige finde. Jeg har lige kommet ind på serveren, og den er blevet opdateret og alt muligt spawn og lavet om. Så jeg skal lige se, hvad skal vi... Jeg har min intensity meget høj, så... Godt, det skal vi se. Hvad skal vi spille? Survival games. Arena, hvad fanden er det der? Ender? Det er for noget lort. Realms. Hvad fanden er det, jeg skal her? Nu er du her. Quick Connect. Det var... Minor Warbler. Fanden? Nå, er det det der? Ja, undskyld. Det er fordi, jeg spiller... jeg skulle ind og... my god. Nå, sådan her. Jeg skulle ind og spille noget... Det her... Mind of Duty. Synes jeg, det var rimelig sjovt at spille. Så... Team Deathmatch. Jeg elsker at spille det. Fordi der har været noget med texture pack eller noget. Lort. Sådan der. Nu har jeg fået den der texture pack. Det er dejligt. Okay. Sejt nok, altså. Hvad laver du? Ej! Det kan... jeg fik ham. Jeg fik ham. Sorry, den er uventet start lige nu. Men du ramte den. Jo, der var... shit. Shit, man. Hvad fanden? When the lights off, water gates. Oh my god. That's so justice. Nå. Sådan her. Jeg fik ham. Oh yeah. Success. 3 max. Ja, nu skal vi op. Han fik blik. Lord. Men det her Mindsheet er egentlig rimelig sjovt alligevel, fordi du skal gå rundt og lege som om... shit, man! Du skal gå rundt og lege som om du er soldat og muligt. Det er sygt sjovt, ikke altså? Shit. I died, motherfucker. Og der var en. Snakker ret sygt meget lige her. Shit. Get it, mad bitch. Jeg havde, når de kommer bagfra og spawner, altså. Cecilie Fedt lavet. App. Min intensity er mega høj. Sorry, guys. The fuck? Så fik jeg ham en gang, mand. FK. Nej, no! Oh my god, man. I don't shoot, man. Undskyld, jeg skal nok komme lyd på i næste episode, nemlig. Oh my god, så får jeg ham en gang, mand. Oh my god. Okay, det skal igen, altså. What the fuck? Det er irriterende, mand. Help. Det er ikke nemt, det her. I got that bitch. jeg havde den. Hvad sker der, man?
What the hell, man? Oh! It wasn't me. Fik ham. I got this feeling in my hands. You son of a bitch. Ej, sorry, jeg snakker så meget og taler grimt og sådan noget. Sådan er jeg bare, altså. Jeg ved godt, at jeg ikke taler så meget i videoerne, sådan, der er jo ikke så meget at fortælle, at jeg starter nye kanaler. Der vil komme nogle gaming-videoer, men det er også, hvad min computer kan trække og sådan noget. Det er jo ikke sådan, jeg spiller DayZ og sådan noget. Men fuck, what shit? Sådan. Teamworking, guys. Jeg bruger lige det sidste skud her, så tager jeg en ny Mac. Jeg synes bare, jeg hader virkelig meget. Shit. Og jeg fik ham. Hold. Jeg ramte ham slet ikke, men okay. Fik ham også? Nej. Det var ikke et skab. Fik ham. Got this, motherfucker. Okay. Og bare så I ved det er nytår nu. Så ja, vi er vi er i 2014. I 2014, og ja, det er dejligt, og ja. Der er nogen, der godt kan lide at kaste med granater og sådan noget her, hva'? Jeg fik 2, what? Hvad? Jeg fik 2. Mange points. Nå, vi tabte. Jo. Hvad nu? Filen er nu. Nå. Det må også være slut på denne episode. Tusind tak til alle, der så med. Hej alle sammen.